Anders, vi er gået i gang med træning igen efter at have holdt en juleferie. Hvad er det uge 14.1 skal bruge januar og februar måned til? En masse forberedelse til den kommende sæson, hvor vi skal spille noget drengefodbold. I stedet for at spille U14 pige, skal vi spille U14 to drenge. Så en masse forberedelse på nogle drengehold og nogle 15 hold. Så forberedelse med det. Altså det er til foråret, I skal spille drengeturneringen? Ja, til foråret. Og så bruger I så også vinterturneringen til? Så bruger vinterturneringen til at forberede på det, for det har de ikke prøvet før. Så vi skal optimere dem lidt mod nogle 15 pigehold og nogle 14 drengehold. Har I spillet mod nogle drengehold i vinterturneringen? Ikke i vinterturneringen endnu. Vi har spillet en kamp i U15-pige-vinterturneringen mod FA 2000 her i weekenden. Og skal spille også her på lørdag. Vores første drengekamp kommer slut januar, tror jeg. Og så bliver helt februar måned fyldt med drengekampe. Så det er sådan, vi gør det her. Hvad er egentlig jeres planer her i januar og februar måned? Jamen her i januar, der skal vi styrketræne rigtig meget. Vi lægger hårdt ind på fysikken. Vi spiller en del træningskampe mod nogle U17 Østhold for at få den fysiske modstand. I februar der rejser vi til Barcelona en uge på træningslejr for at kunne lægge lidt ekstra på vores spil. Og der spiller vi også en masse kampe mod U17 Østhold og træner selvfølgelig FC. Marts måned tager vi forhåbentlig på endnu en træningslejr til Nyborg Efterskole, hvor vi kan få lov at få noget fysisk modstand fra nogle af de fynske hold og nogle af efterskoleholdene. Og selvfølgelig en masse ekstra træning. Kom igen! Så står vi her på træningsanlægget efter en velfortjent juleferie overstået, og hvad skal 17-2 egentlig bruge i januar og februar måned til? Min primære mål er, at vi skal op i tempo. Vi skal op og have noget mere speed i benene, vi skal have noget mere fart i vores spil. Det går generelt for langsomt, og jeg synes, at med de hold, vi skal møde, og med den fysik, vi skal ud og møde, der skal vi kunne følge os hurtigt rundt om banen. Så det er mit primære mål, det er at få bygget noget hurtighed og noget speed på dem. Svend, vi er tilbage på træningsbanen efter en fortjent juleferie. Hvad skal U17 DM bruge januar og februar måned til? Vi skal arbejde med at gøre stærkere. Her i hvert fald de næste 3-4 uger skal vi arbejde med styrketræning. Så det er det store fokus. Spillemæssigt der skal vi se lidt på vores forsvarsspil og få flyttet os lidt på det, så vi kommer til at lukke lidt færre mål, end vi gjorde i efterårets sæson. Så har vi nogle træningskamp. Vi starter mod Herlufsholm her om 12 dage. Og så skal vi spille mod første divisionshold fra Greve, og vi skal se Malmø og spille mod Rosengården U17.